Hej alle sammen og velkommen til den her video. For det første, undskyld, der ikke kan finde en video op, og undskyld for, hvordan jeg ser ud lige nu. Det er fordi, det er sommer, og det er virkelig varmt i den her uge. Så jeg går egentlig bare rundt med næsten ingen tøj på. Så ja. Og jeg skal tage i bad. Men så tænkte jeg, der har ikke været en video op i, jeg ved ikke hvor mange dage nu. Så jeg vil egentlig bare vise sådan, hvad hedder det? Det er sådan en bord i badet. Så jeg viser sådan, det jeg bruger først, og så det jeg bruger bagefter, og så det jeg bruger til sidst. Fordi jeg bruger kun 3 produkter. Men jeg viser også et bagefter. Jeg viser også det bagefter, hvad for en hårolie jeg bruger i håret. Så ja, jeg synes bare, vi skal komme i gang, inden den her video bliver for lang. Så det jeg starter med at bruge i badet, det er den her neutral shampoo. Det står bare normal. Og der er ingen parabener, der er ingen farvestoffer i, og der er ingen parfume i. Og den er bare standard shampoo. Ikke så meget af det. Den bruger jeg bare. Og det er bare fordi, jeg kan ikke så godt lide, når ens hår dufter. Eller jo, det kan jeg selvfølgelig godt lide, men så kan jeg bedst lide at bruge hårolie til at få det til at dufte. Men så det, jeg bruger bagefter, det er en balsam. Også neutral. Conditioner står for balsam, hvis I vil vide det. Den bruger jeg bare. Oh shit. Og det er meget svært at få fat i sådan en neutral her conditioner. Fordi der er ikke så mange, der bruger. Det er mest mænd, der bruger neutral. Og der er ikke så mange mænd, der bruger conditioner. Så ja, den bruger jeg i hvert fald også. Til kroppen bruger jeg den her. Ja, det er bare en shower gel. Og der er ingen parabener, ingen kolder eller farvestoffer, og der er heller ingen parfume, og det er der heller ikke i conditioner. Så når jeg har skyllet mit hår og alt muligt, så bruger jeg den her hårolie, som jeg selv har lavet. Jeg så en YouTuber lave sådan noget med hårolie, og nej, så tænker jeg sikkert, hende der, hun hedder nok Louise. Det er ikke det, fordi det er en saltvandsspray. Det er den hårolie, som jeg så en YouTube lave. Man bare lige skal ryste den, inden man bruger den, for ellers er det der olie, der er i. Det virker ikke så godt. Man skal virkelig putte særlig meget i den her, i håret af den her, fordi ellers ser det bare fedtet ud. Bare sådan en mini-klat. Så ryster man det ud, så der ikke er sådan klumper af små ting. Så ryster man den bare sådan her, og så sprøjter man det ud og putter det i håret sådan. Den dufter ikke rigtig af så meget. Jeg skal kun bruge en lille bit smule mere af det her. Mere skal man altså ikke bruge af den her. Men ja. Der skal egentlig bare, vand, olie og salt. Og så den der en eller anden duft i, hvis man vil have en duft i. Det puttede jeg ikke i, for det duftede allerede. Der er sådan en tordenflue. Eller lynflue. Torden. Det var en Garnier. Det har været en Garnier Fructis. Vi ved godt, hvis man fjerner det der, så står der tis. Nå, men ja, det var egentlig bare alle de produkter, jeg bruger, og jeg håber, jeg kunne lide den her video. Og ja, så synes jeg egentlig bare, at vi skal slutte den af, og så håber jeg kunne lide den, og så må jeg gerne smide et like, subscribe og kommentar, og så ses vi i næste video. See you!